Velkommen tilbage til Kina-nørderne. Vi skal nørde Kina endnu en gang. Jeg er den ene Kina-nørd. Mit navn er Kasper Wigman, og overfor mig sidder nok til ikke nogens overraskelse Mads Vesterager Nielsen, den anden Kina-nørd. Mads, hvad er den værste kinesiske tatovering, du har set på en dansker eller en vesterlænding? Nu talte vi om tatoveringer lige inden vi gik i gang med optag, og nu blev jeg nysgerrig, fordi man hører jo tit om det der med, så har folk fået en menu tatoveret på ryggen, eller et eller andet kikset. Hvad er det mest kiksede, du har set blive tatoveret? Ja, altså, jeg synes, det er jo virkelig farligt at få kinesiske tegn tatoveret, synes jeg. Det har jeg ikke selv, men det er noget, jeg har tænkt over. Altså, kunne det ikke være fedt at have et i, for eksempel fra I Jing, eller et eller andet. Men jeg synes simpelthen, så jeg er bare bange for, at det vil komme til at se alt for kitschet og sådan mærkeligt ud. Ja, måske den mærkeligste tatovering, jeg har set. Jeg vil ikke sige mærkeligste, men jeg vil sige, at der er en, jeg har set en, der altså gik all in, må man sige. Og så vil jeg ikke sige, om det er mærkeligt eller hvad, men altså, der var en, der gik all in og simpelthen fik tatoveret, altså en dansker, og fået Zhongguo, Kina, tatoveret på ryggen. Altså, hvis man lige viser det, så kan det være, at man kommer foran i køen forskellige steder i Kina. Hey. Og altså, det angiveligt, så fik han ret mange sådan reaktioner, må jeg sige, når han var i svømmehallen i Kina. Positive eller gode? Positiv eller negativ. Ja. Eller, ja. Jamen, altså, de reaktioner er jo en ting, men det jeg hørte var, at der var virkelig mange mænd, der synes, at det var ligesom en udlænding, der får tatoveret Kina, simpelthen Zhongguo, tegnene på deres egen krop, at det blev de sådan ret mindblown over. Så man kan sige, det var positivt på en måde, men altså samtidig så tror jeg også, at det tiltrækker lidt nogle nationalistiske typer. Så kan man sige. Jeg tænker også, de må synes, det har været lidt underligt. Altså, hvordan ville vi reagere, hvis der kom nogen og siger, hey, jeg er Danmark, det har jeg lige fået. Okay, fedt. Ja. Tillykke med det. Jeg vil sige, det lød på vedkommende, som om at det var overvejende positive reaktioner. Jeg hører tit det der med, sådan folk har fået sådan, jeg har fået mit navn tatoveret på kinesisk, og det er sådan, det er ikke helt sådan, det fungerer, eller nogen har fået oversat deres stjernetegn, og sådan, det er heller ikke helt lidt sådan, det fungerer. Så, men fed tatovering, og det er en god historie, men Kasper, hvis du skulle have en tatovering med, nogle kinesiske tegn, hvad skulle det så være? Jeg har ingen tatoveringer, som en af de eneste i Danmark efterhånden, føler jeg, når det er sommer, og man er ude af forskellige steder, og nu... Altså, jeg troede jo, du var sådan lidt en hipster, men... Det tror jeg, de færreste vil skyde mig i skoene, men nu er jeg også nået dertil, jeg er ved at nå den alder, hvis jeg fik en tatovering, så vil klokken være sådan 5 minutter i midtvejskrise, hvor folk vil tænke, okay, fedt nok, nu skal han bare have sin anden ungdom, og det løbet lidt ved at være kørt, men hvis jeg skulle have, har jeg tænkt på at få Wu Wei tatoveret. Fordi jeg synes, daoismen var lidt min indgangsvinkel til Kina på mange områder. Jeg synes, det er et fedt begreb, det der non-action, eller lidt go with the flow. Og der er altså, du vil få 5 forskellige diskurser om, hvordan Wu Wei skal tolkes og forstås af forskellige forskere. Men jeg synes, der er et eller andet ved det begreb. Men jeg vil få lavet det på klassisk kinesisk tegn, fordi at Wei i sig selv på simplificerede tegn er ikke super spændende, men det var nok, hvis jeg skulle have det, så skulle det nok være det, tror jeg. Kasper, kunne du så ikke gå hele vejen, bare få, Helt Dao Da Jing på ryggen? Helt Dao Da Jing tatoveret, altså, så er det også... Dao Ke Dao, Fei Chang Dao. Er der sådan, hvilken oversættelse er det? Ma Wangdui-teksterne, eller... nu bliver det måske for Kina-nørdet. Hvilken en af dem? Men jeg tror jeg ikke, at tatoveringer med om Kina eller ej, at det bliver en del. Har du nogle kinesiske tegn? Nej, jeg har ikke nogle tatoveringer med kinesiske tegn, men altså, der er der nogle changyu, altså nogle kinesiske ordsprog, som jeg har tænkt over kunne være sjove. Altså nu tror jeg har nævnt tidligere her i programmet det her ordsprog, der hedder Shangao Huangdi Yuan, som betyder bjergene er høje, og kejseren er langt borte, som er sådan lidt et ordsprog, der måske ifølge sigerne giver lidt sådan carte blanche til at bryde reglerne i en given situation. Og altså det har jeg altid synes har noget over sig. Og jeg tror lidt, det er jo også det vi nogle gange i de nyheder, vi bringer frem her, for eksempel med den måde, at folk de omgår sociale medier, eller omgår regler og censur på sociale medier osv., der er det lidt den energi, der er på spil der, ikke også? Jo.
Det synes jeg er fedt. Men altså, ja. Jeg har faktisk en tatovering, jeg har tænkt over, jeg skulle have. Og det er Jing. Altså simpelthen Beijing. Altså, det The Jing, som det jo bliver, også bliver kaldt i... Ja, Beijing. Og så Jing-tegnet, men skrevet, som det står på, nummerpladerne i Beijing. Fordi det er også det, der stod på nummerpladen på min motorcykel. Ja. En anden tatovering, der kunne være sjov at have, det er Chai, tegnet for nedrivning, som man har set rigtig mange steder i Beijing. Jeg tænker, at have den på en krop, det ville kun være sjov for kinesere i Kina, men jeg tror, man ville kunne starte mange samtaler på den måde. Altså, hvad tror du ville få for nogle reaktioner på det? Jamen, altså, nogen ville nok sige sådan, demolish, okay, hvad er det, vi skal gøre ved din krop? Alt afhængig af, hvor man går hen. Men jeg tænker, man kan få, eller det er bare sådan, okay, tag mig dage. Jeg tror, man kunne få mange sjove samtaler ud af et chai. Så det kan være, at vi skal stoppe tatoveringssnakken og nyhederne i dag. Vi skal tale om EU og Kina. Yes. Vi skal tale lidt om Taiwan igen. Og så skal vi tale om Kinas fodboldambitioner, og hvordan det går med det. Og så kommer der en lille language special. Og til lytterne, hvis der er nogen af jer, der går og overvejer at få en tatovering med noget med Kina, så tag lige og kontakt jeres lokale sinolog inden. Og vi vil også meget gerne høre, hvad det var eller er, I gerne vil have. Ja, eller hvis I har kinesiske tatoveringer, så vil vi også meget gerne høre om, hvorfor og hvordan, og historien bag, at I fik en kinesisk tatovering. EU og Kina, det har vi talt meget om i den her tid, og der skal jo også snart være et møde med Macron, der til Beijing for at mødes med Xi Jinping. Ursula von der Leyen, præsidenten for EU-kommissionen, tager også med. Og i den her uge, det er søndag den 2. april, da vi optager, torsdag den 30. marts, holdt Ursula von der Leyen en tale, hvor hun var ret kras i sin kritik, kan vi vel godt kalde det, af Kina. Ja, det må man sige. Så måske markerer lidt et skifte i EU's tilgang til Kina. Kort fortalt, så sagde von der Leyen, at Europa har behov for at være mere frygtløs over for et Kina, der er blevet langt mere repressivt derhjemme, og langt mere sådan selvhævdende udadtil. Det var det, hun sagde. Og så nævnte hun så ikke overraskende, at EU's fremtid, eller det er ligesom sådan en forudsættende faktor for EU's og Kinas forhold fremadrettet, det er, hvordan Kina vil fortsætte med at interagere med Putins krig. Altså det der med, hvis de kommer til at sende våben på den ene eller anden måde, eller støtte Putin, det vil være udslagsgivende for, hvor står EU og Kina forholdet. Og så sagde hun også, at den her investeringsaftale, den her omfattende aftale om investeringerne, Comprehensive Agreement on Investment, der blev taget af bordet den blev ikke taget af bordet, den blev suspenderet i 2001 efter den her sanktionskrig på grund af Xinjiang. Den er hun måske klar til at tage helt af bordet, fordi vi skal forholde os til et nyt Kina. De sidste 3 år, coronaårene, der er behov for at lave en ny Kina-strategi. Og det er jo interessant, Kasper, at det vi snakkede om i sidste program til sidst, omkring Putin og Xi-mødet i Moskva, det var jo den her afsked, ikke også? Som, hvor Putin og Xi, de ligesom havde en lille ordveksling, og det nævnte von der Leyen simpelthen også i hendes tale, ikke også? Hun sagde, citat, det mest sigende, det var præsident Xis afskedsord til Putin på trappen uden for Kreml, hvor han sagde, lige nu er der forandringer, som vi ikke har set i 100 år, og vi er dem, der driver disse ændringer sammen. Og så fortsatte hun ligesom at sige, at det klare mål, det er en systematisk ændring af den internationale orden med Kina i centrum. Vi har set venskabsshowet i Moskva, som siger mere end 1000 ord om denne nye vision for den internationale orden. Citat slut. Som du siger, det synes jeg altså også er, altså det er stærkt, at hun hiver det frem, ikke også? Det er meget, hvad kan man sige, direkte mod Beijing inden rejsen her. Og det er lidt interessant, at med både at få den her handelsaftale op igen, og at bringe Beijings forhold til Moskva ind, der sætter von der Leyen jo lidt op sådan, at hallo, hvis I arbejder tættere sammen med os, og går lidt væk fra Moskva, så kan det altså være, at vi kan tjene rigtig mange penge her. Ja, i hvert fald pleje hinandens interesser. Og vi har jo talt meget om det der med, at nu hvor Kina er ude af coronagrebet, økonomien skal for alvor genstartes igen, der har Kina og Xi Jinping ret meget brug for EU. Og
europæiske virksomheder også til at komme tilbage i Kina, investere mere i Kina også, at det vil være lidt et gamble og ligesom drive EU væk fra sig, og især hvis de ryger over i favnen på USA. Så man kan sige, at Ursula von der Leyens tale faldt heller ikke i den bedste jord hos kineserne, og EU, eller den kinesiske ambassadør til EU, Hu Tong, var også ude at sige, at den her tale, altså den person, der har skrevet von der Leyens tale, ved ikke nok om Kina, altså den bygger på misforståelser om Kina og et forvrænget billede af Kina. Jeg har også hørt nogen beskrive den som, altså den var meget præget af USA og Kina, det var det, man kunne læse i den, og det var meget hårdt mod hårdt. Men jeg tænker, det er vel også en forhandlingsstrategi til at sige, okay, vi sætter altså lige, hvor skabet står, inden vi tager til Kina, så vi ligesom også ved, og Beijing ved, det her, vi kommer fra. Altså, der bliver ikke noget sådan, nej, alt er som i de gode gamle dage. Hun siger, alting er ikke som i de gode gamle dage. Der er sket meget på de her 3 år under corona. Lad os se, hvor vi kan mødes henne. Og jeg tænker da også, Ursula von der Leyen tænker også med USA, igen også fordi, at alle EU-landene ved godt, der er snart et amerikansk præsidentvalg. Vi aner ikke, hvad der kommer til at ske. Hvis der kommer en Trump igen, det har vi simpelthen ikke råd til at satse på. Vi er måske nødt til at finde vores egen linje over for Kina. Hvilket også var mange EU-politikere, der sagde efter mødet mellem Xi og Putin, at måske skulle vi få Kina og Beijing endnu tættere på, så vi ligesom ved, hvor vi har dem, og igen også, som du sagde, tættere væk fra Rusland. Så det er lidt svært at se, udover jeg vil sige, at jeg tror, at den her tale viser, at der kommer en ny tilgang til Kina fra EU's side. Men altså samtidig, så er der jo sådan den anden fløj af analytikere, som ligesom siger, hvornår kommer EU til at lære lektion et eller andet sted, ikke? At det er jo det, altså den måde von der Leyen sætter det op på, det er, måske kan man lave den her wedge, altså mellem Kina og Rusland. Men der er vel også en fare for, at Kina på en måde sådan driver Europa rundt i managen, ikke også? Altså, som om, at sætter nogle forhåbninger op om et samarbejde, som måske ikke kan realiseres. Hvad tænker du om det? Altså, Kina ved jo godt, at EU er splittet og har svært ved at samle sig over for Kina, fordi fint nok, et er, hvad præsidenten fra EU-kommissionen siger, noget andet er, hvad alle medlemslandene så siger individuelt. Og samtidig med von der Leyens tale, der den spanske premierminister Pedro Sanchez var til Boao-forum, som er lidt Asiens pendant til World Economic Forum i Beijing, hvor han også sagde, at Kina tror på et stærkt og transparent og regelbaseret multilateralt system, at han inviterede flere kinesiske investorer til Spanien. Så det går lidt imod den her sådan strenge linje, hvor han ligesom roser og stryger Kina med hårene og siger, vi vil gerne have nogle kinesiske yuan ind til Spanien. Og det ved Kina godt. Kina vil jo godt, der er så mange forskellige interesser, og især erhvervsmæssige, businessmæssige interesser i EU, hvor de har brug for Kina. Det kan vi bruge til vores fordel. Kan vi spille landene ud mod hinanden, så der ikke kommer en samlet europæisk enhed ud over på kommissionsniveau, at medlemslandene så har vidt forskellige interesser. Og det tror jeg, Kina kommer til at spille på. Så det er jo også udfordring for EU. Jeg tror, jeg synes, man kan se, at EU har i gang i at sige, at vi skal have en ny strategi over for Kina. Margrethe Vestager kom så også ud og sige, at EU har nu tager man nye initiativer, nye skridt for at bekæmpe sådan trusler fra kinesisk tech, altså også med TikTok og misinformation, cybertrusler, altså cybersikkerhed og hacking og alle de her ting. Altså man kan godt se, at Kina er et andet sted, og jeg vil også sige, Kinas eventlige problem, også til trods for, at Hu Tong ligesom siger, at det bygger på misforståelser for forvrængninger. Men hør her, vi kan jo i Europa også, nogle af os i hvert fald, læse det, I skriver. Altså alle de taler, der kommer fra Xi Jinping. I kan jo ikke sige én ting udadtil, og så sige én ting derhjemme. Og så med Putin siger man én ting, og så ignorerer man lidt dele af virkeligheden. Jeg ved godt, det er geopolitik, og verden ikke er så forsimplet, men det er jo det, der gør, at der er en eller anden form for mistillid til, hvad er det, Kina vil, og værdipolitisk ligger vi bare meget langt fra hinanden. Og det vil jo aldrig gøre, at der er nogle områder, hvor vi sikkert godt kan samarbejde på, men I har også rykket jer et sted, hvor vi måske ikke kan være med. Slet ikke værdipolitisk. Ja, og altså von der Leyen og EU definerer jo stadigvæk Kina både som en samarbejdspartner og en strategisk rival samtidig. Ikke også? Og Kasper, jeg har selvfølgelig forberedt et lille changyu til lejligheden her. Et, kinesisk ordsprog, og det handler mere om, at von der Leyen og Macron, de tager til Beijing, altså, og det lyder sådan her: Jin shui, zhi yu xing, jin shan, shi niao yin.
og det betyder altså, hvis man skal kende til fisken, så skal man altså tage ned i vandet. Og hvis man skal kende, fuglenes sang, så skal man tage op i bjergene. Og det betyder ligesom, hvis du egentlig skal lære om et sted, om nogle personer, så må du altså tage dig til. Og det er jo altså det, som von der Leyen gør her. Og det er jo også det, vi ofte snakker omkring Kina, for Søren tager afsted. Men det, jeg så vil plædere for her, det er så, at Xi, han så måske også får fingeren ud, og så også rejser til Europa, og viser lidt noget goodwill den vej. Det er der nemlig også noget af kritikken, der er gået på, når Futung går ud og siger, hvem har skrevet den her tale? Forstår I overhovedet Kina? Det der med, hvor nogen siger sådan, hvor godt forstår Kina egentlig EU og de enkelte medlemslande? Altså, vi taler jo meget om det der med, sådan, vi er nødt til at forstå Kina bedre, men jeg kunne godt tænke mig sådan, hvor godt forstår I egentlig de enkelte EU eller europæiske medlemslande i EU? Altså, hvor god er jeres viden på de værdier, der ligger? Altså, kan I rent faktisk det? Jeg tror, de er meget bevidste om USA, fordi det er deres fjende, men altså, ja, når man tænker på, hvor meget sådan, at kineserne Kina man nedprioriterer at lære engelsk, sådan, alle de her ting, fint nok, vi også nedprioriterer at lære kinesisk, det er lige så dumt. Men Kina gør jo lidt de samme ting, som altså, vi også kritiserer i Danmark for at gøre, altså får mere sådan nok i sig selv og sådan selvhævdende, hvor man kan, og det er jo også den der dobbelttydighed, der er det der med sådan, I siger en ting, at I gerne vil det internationale samarbejde, men internt kan vi jo bare se, at det er jo kun de rigtige værdier, partiet sætter, der ligesom bestemmer, og det der med, i forbindelse med tech, når vi siger sådan, nej, vi vil et frit marked, sådan, men I har jo blokeret alle vestlige apps, altså, og det der, og ironien, det der med sådan, I kan ikke blokere TikTok, hvad våger I? I har blokeret TikTok. Altså den der dobbeltmoral, der kommer fra Kina, gør jo også, at mange ser Kina i det her negative lys, som er blevet stigende i de seneste år. Mm-hmm. Var det ikke her i sidste uge, tror jeg, Hua Chunying, som er en af talspersonerne for Udenrigsministeriet, der sendte sådan 2 billeder ud omkring free market. Jo, fordi at... altså free market i USA under høringerne af... Ja, med The Chew. For TikTok. Og så var der Tim Cook, CEO for Apple i Borau. Hvor det var sådan et billede af ham, der gav hånden til sådan almindelige mennesker der. De der, jeg ved ikke, man kan vel dårligt kalde det et meme, men det der sådan lorte content. Der er det totalt sådan, altså det er jo ikke overlagt, men der er total meme-energi over de der. Det må man sige, og det er jo sådan meget forsimplet, men det er også sådan er virkeligheden, det er ikke helt. Altså det er ikke helt sådan, det foregår i Kina med det frie marked. Jeg finder USA er bestemt ikke nogen helgen i den henseende, men ja, sociale medier tingene bliver bare 10 gange dummere, og ikke engang 10, det er en underdrivelse. Og Kasper, hvis jeg må slutte den her nyhed med nogle andre af von der Leyens ord her fra talen, så var det, at hun sagde, at Kina, det er et fascinerende og kompleks mix af historie og udvikling og udfordringer, som alligevel kommer til at definere det her århundrede, som vi er i. Ja. Og så afslutter hun ved at sige, men historien om, hvordan vi fra EU's side relaterer til Kina, den er ikke skrevet færdig endnu, og den behøver ikke at være en defensiv en. Nej, og så vil jeg også sige, altså det vil være godt, hvis man kan få de rum der fra kinesisk side, som kan lade europæere nemmere komme ind i Kina og operere i Kina. Det der med, at man er on the ground, og det er ikke nemt, alt afhængigt slet ikke, hvis du er journalist eller har noget med sikkerhed at gøre, på grund af overvågning og alle de her ting. Så har du bare en bedre idé om, hvad der foregår med Kina og hvad Kina gør, og så kan du langt bedre forholde dig til den. Det er jo vores sådan, ikke at sige mantra, men det er i hvert fald noget, vi slår på trommen for, det der med, at vi er nødt til at forstå, hvad Kina gør, så vi kan forholde os til det på bedst strategisk vis. Men nu må vi se, hvad der sker, når von der Leyen og Macron mødes med Xi Jinping, hvad der så bliver sagt, og hvad der kommer af aftaler. Det må vi jo se. Men nu er der i hvert fald, optakten har været ret spændende. Og med besøg, så har der været hele 2 besøg fra Taiwan. Det ene, det har været til USA, og det andet, det har været til fastlandskina. Og jeg ved ikke, om vi skal starte med... Ja, lad os starte med Tsai Ing-wens besøg til USA. Mm. Det var jo ikke Kevin McCarthy, der fik lov til at komme til Taiwan, så de har jo ligesom talt det her ned, og Tsai Ing-wen, hun tog også til USA, og Biden-administrationen har også talt det her ned. Altså det virker som om, der er sådan en klar hensigt til ikke at gøre Kina alt for sure. Mm. Selvom Beijing selvfølgelig reagerede på vanlig vis med at puste sig ret meget op over det her besøg. Ja, altså man kan sige,
det, at Kevin McCarthy ikke tog afsted til Taiwan, det tror jeg på en måde, man også honorerer på den måde fra Beijing. Kasper, ved at simpelthen ikke at reagere sådan så voldsomt på det her, møde fra, eller den her rejse, mellemlanding, som det jo i virkeligheden er blevet kaldt, af Tsai Ing-wen i New York. Og der er jo ingen tvivl om, at man fra Beijings side virkelig holder skarpt øje med, hvad der sker her, og ligesom ser, om der er nogle folk, som Tsai Ing-wen mødes med, eller nogle udtalelser, som kommer med, som ligesom kommer ind under den her kategori, som Beijing kalder separatistisk aktivitet. Ikke? Altså, faktisk så var Mao Ning, som er en af de her, fra det kinesiske udenrigsministerium, personen var ude at sige sådan, at vi er stærkt imod et hvert besøg af, ledere fra de taiwanske myndigheder til USA, og at turen ikke er så meget en transit, men et forsøg på at søge gennembrud og udbrede Taiwan uafhængighed i quotation marks. Og så den sidste sætning, jeg vil fremhæve her, det er, at der også blev sagt, spørgsmålet handler ikke om, at Kina overreagerer, men om USA, der voldsomt sammensværger og støtter separatister for Taiwans uafhængighed. Så er tonen ligesom sat derfra. Men i virkeligheden, når vi snakker, Kevin McCarthy, så er vi jo ikke nået til ligesom kernen af besøget her endnu, fordi Tsai Ing-wen skal jo angiveligt mødes med Kevin McCarthy den 5. april. Så det er jo altså om 3 dages tid. Så der kan jo nå at ske meget, Kasper, ikke? Altså, fordi det må man sige, er jo et meget mere højprofileret møde, end nogle af de møder, hun har haft indtil videre. Ja, og det vil ikke overraske mig, hvis Kina så også booster sig lidt op i den, men man kan sige, at Fastlandskina fik jo lidt et win inden besøget også tidligere, altså i slutningen af sidste uge for en uge siden, fordi at Honduras, som ellers har haft diplomatiske forbindelser med Taiwan igennem årtier, ophævede de forbindelser, og i stedet anerkendte Folkerepublikken Kina i stedet for. Og der var det lidt interessant, at der var Tsai Ing-wen jo ude at sige ligesom sådan, de spurgte os ligesom om flere penge, ikke også? Vi skulle give Honduras flere penge. Ja, det er sådan lidt afpresning at sige, hey. Lige præcis. Og så det er meget badass bare at sige sådan, det gad vi ikke, så må I selv om det, Honduras, ikke? Og det bruger, altså man kan også se Global Times og andre kinesiske statsmedier, der bruger også det her på Twitter til ligesom at sige, Taiwan har ikke nogen allierede længere, Tsai Ing-wen er ved, og hun gør bare alle sure, og du er i gang med at tabe Taiwan, og ligesom male hende og DPP Taiwan i det her dårlige lys. Et andet besøg, der også er ret interessant, det er den tidligere taiwanske præsident, Ma Ying-jeou. Han er på besøg i Fastlandskina, hvor han også nævnte det der med, at vi er et folk. Vi er alle sammen kinesere. Og lidt ekkoet det, vi også hørte ved Folkekongressen, Li Keqiangs arbejdsrapport, hvor han også sagde det der med overført til landet. Det, der binder sammen, det er, at vi er et folk. Så det er jo lidt interessant, hvad hans... Altså, han repræsenterer så KMT, altså Kuomintang, så det er jo et andet parti, han sad for, inden han tabte præsidentposten til Tsai Ing-wen. Hvad er hans anke for det her besøg i Fastlandskina? Og altså 2 meget forskellige præsidenter. Den ene besøger USA, den anden besøger Folkerepublikken. Hvad er der i gære? Altså, han har også været i Hunan også at besøge sin forfædres grav også. Og altså, det er jo ret symbolikken i det, er jo ret interessant. Og hvem tjener mest på det her? Er det KMT, eller er det Fastlandskina, der ligesom også får? Vi har måske en eller anden krog ind her, i forhold til det kommende præsidentvalg, i kommende til den her nye Taiwan-genforeningsstrategi, vi taler om, der er i gang med at blive lavet af Wang Huning. Det er ret interessant. Men altså, Kasper, der er så meget, der er sådan interessant ved Ma Ying-jeous tur der, ikke? Altså, han tog jo til, hvor var det, han var, da det var, han sagde den her sætning, vi er alle kinesere. Han var jo i Nanjing, den tidligere nationalistiske hovedstad, altså under Chiang Kai-shek, der var det jo Nanjing, der var hovedstaden under, Republikken Kina. Og han var simpelthen ved Sun Yat-sens, mausoleum, ikke også? Og det var det her, han sagde de her ord. Så altså, tal om symbolik, ikke også? Det er jo altså pøset, totalt soaket ind i symbolik, ikke? Nu har vi talt
tidligere, blandt andet under de 2 møder, så snakkede du og jeg jo meget om Wang Huning, og den her nye tilgang til Taiwan, kan man sige, eller i hvert fald en ny strategi, der er ved at blive udfærdiget. Tror du, det her er en del af det? Det er jo svært at sige, fordi altså, hvor meget magt og indflydelse har United Front Works, som Wang Huning så også er ansvarlig for gennem hans rolle i det kinesiske folks politisk rådgivende konference. Og den her Taiwan-strategi, hvor meget er en del af det, eller hvor meget er det af Ma Ying-jeous komités egne interesser? Der vil jeg sige, disclaimer, der ved jeg ikke nok om Taiwan og partiernes historie til helt at kunne lure det. Jeg kan sige, fra partiets synspunkt i Kina, der er det jo en kæmpe gave, at der kommer så tidligere præsident og nærmest sige det der, og han besøgte også ligesom helligdommen for ofrene for massakren i Nanjing fra de japanske soldater under 2. verdenskrig. Så der har man jo virkelig noget, man kan være fælles om, at japanerne var nogle onde skiderikker. Så der er jo, altså igen som du siger, der er ret meget symbolik, det der, man besøger fælles forfædres grav, det der med, altså det der med sådan, vi er et folk, vi kommer fra det samme sted, og så fuldstændig ignorerer det oprindelige folk på Taiwan, dem tager man så ikke en del af det, altså man tager bare ligesom dem, der flygtede inden 49, og så fremdeles, at det er dem, der ligesom er det kinesiske folk, så derfor ignorerer man jo ret meget af Taiwans identitet også, og historie, men man taler ind i hvert fald i noget, som vi kan se måske en begyndende tendens til, at partiet også har som tilgang over for Taiwan, og det synes jeg er spændende. Ja, som jeg læser det, så er det totalt en del af den her strategi. Altså, Ma Ying-jeou, han kommer ikke bare lige af sig selv på den måde til fastlandet. Og altså, Wang Huning, som vi snakkede om her, altså han er jo også blevet, udover at blive leder af CPPCC, så er han også blevet deputy head, altså viceleder, kan man sige, af den her ledende gruppe for Taiwan-affære. Ja. Altså jeg tror, at det vi ser nu, det er simpelthen, at der har været meget, kan man sige, krigsretorik over det sidste års tid. Meget sådan slå på krigstrummer og flyve fly, ikke? Altså, hvad var det sidste år? Så var der så var der mange hundreder indflyvninger omkring eller i Taiwanstrædet eller i det taiwanske luftrum af det kinesiske flyvevåben. Og jeg tror, at det man lidt søger efter nu, det er fra Beijings side, det er at se om man simpelthen kan reboote en eller anden form for ny sådan fredelig tilgang til Taiwan. Og jeg tror, en ting, som man er bange for egentlig med det her Tsai Ing-wen besøg til USA, det er, at der egentlig kommer til at være noget, som man fra Beijings side vil anse for at ligesom rock the boat, ikke? Altså, ryk for meget ved status quo. Fordi jeg tror egentlig lige nu, at Beijing synes, at den status quo, der er nu, er ret noget egentlig. Men altså, Ma Ying-jeou, han blev jo ikke bare i Nanjing, han tog nemlig også til Wuhan. Og i Wuhan, der så han både en af de her mange udstillinger, der er om ligesom det kinesiske virusberedskab under covid-19. Jeg har selv besøgt flere af de her, da jeg var i Kina, og der roste han ligesom den kinesiske indsats, og så sagde han også, at vi må ligesom forebygge en krig i Taiwanstrædet for alt i verden. Yes. Så igen kan man tale om stærke ord på få dage fra en tidligere taiwanesisk leder i fastlandet. Og han skal være i fastlandet indtil 7. april. Han skal blandt andet også til Changsha, hovedstaden i Hunan, til Chongqing og til Shanghai, før han skal hjem. Og det er jo interessant at se, hvad skriver fastlandsaviserne i Kina, altså statsmedierne skriver om det her besøg. Man kan sige, Global Times i hvert fald, og det her det er på engelsk, også slutter med at sige, at iagttager har sagt, at Ma's tur til fastlandet gør ham til den første tidligere taiwanske leder, der besøger fastlandet i 74 år. Og forventes at skrive et nyt kapitel i udviklingen af ligesom cross-strait relations, altså på tværs af stræderne mellem fastlands og Taiwan. Så det er jo klart også, når statsmedierne ligesom maler det her med, at okay, vi er på vej i et nyt kapitel af vores forhold, og måske også genforening. Jeg synes lige en sidste ting, jeg vil hive ind her, Kasper, det er, at Mike Milley,
der jo er en højt profileret general i USA, han var ude her for nylig, nu når vi snakker om krigstrummer, ikke også? Så var han ude at sige, lower the rhetoric on China. Simpelthen, hvis vi lige skal oversætte, det er jo altså, køl retorikken ned, skru ned, ligesom omkring Kina. Og det siger han simpelthen, altså han er ude så at sige sådan, vi er ikke lige på kanten af krig med Kina. Og jeg synes, det er jo meget interessant, at der er en højt profileret militærmand her, der går ud ligesom og siger, slap nu af. Slap nu af. Altså, at det er ligesom om, det virker jo, må det gøre, for udenforstående iagttagere, som om, at man bare hører det ene militærtiltag, efter det andet, omkring situationen i Taiwanstrædet, og det er noget, vi skal virkelig holde øje med, men altså, jeg synes, det er virkelig godt, at han er ligesom ude at sige, altså, prøv at høre, det er ikke sådan så, at vi står i en Rusland-Ukraine-situation lige nu omkring Taiwanstrædet. Der var så også med det samme folk på Twitter, der var ude og gå i clinch med det og sige, du er alt for naiv, og hvad snakker du om? Og sådan, så, men ikke overraskende. Altså igen, vi må håbe, at der ikke kommer krig på Taiwan, man er nødt til at følge med i den her strategi fra fastlands side, og så også se, hvordan taiwanerne de svarer igen på det. Kasper, hvis jeg siger Kong Yi, hvad siger du så? Ja, det lyder spændende. Det er jo, en af Lu Xuns historier fra den her, bog, han skrev tilbage i 1920'erne, der hed Nahan, eller A Call to Arms. Mm. Har du læst den? Nej, jeg er ved at være på en gal mands dagbog, tror jeg den hedder på dansk, Diary of a Madman på engelsk. Jeg har jo mest været klassisk kinesisk filosofi. Nu talte vi om Dao De Jing tidligere, så det er mere sådan buddhistisk sutra og sådan noget, jeg har gjort det med i. Jamen altså, den er også sindssygt god. Så altså, lige inden at jeg går videre til pointen her, så vil jeg bare opfordre lytterne til at læse noget mere Lu Xun, også den her historie. Men så kan jeg jo genfortælle den her, fordi der er simpelthen et slang på det kinesiske internet lige nu, der hedder Kong Yi Wenxue, Kong Yi litteratur, eller som det bliver brugt i noget kinesisk slang, så litteratur, det bliver ligesom til en ism, altså en isme, ikke også? Så det er simpelthen Kong Yi-isme. Og hvem er Kong Yi så? Jamen altså, Kong Yi, han er den her fallerede embedsmandseksamen-kandidat, som Lu Xun, han beskriver, der er ligesom hjemsøger i en bar i Kina der i 1910'erne nok, altså efter, Qing-dynastiet er kollapset, ikke også? Så han har ligesom lært alle de her ting, han skulle bruge til den her embedsmandseksamen, og så er dynastiet så faldet fra hinanden, og han har ikke en skid at lave, ikke også? Alle de ting, han har lært, de fine ord, som han har lært, det er alt sammen faldet. Det er der ikke brug for længere. Altså, det handler simpelthen om det her Kong Yi-ism. Det er det er ligesom en metafor for de kinesiske unge, der kommer ud på arbejdsmarkedet nu, og ikke synes, de kan bruge deres uddannelser til en skid. Det er der jo nok mange i Danmark, der også kan genkende det til. Og det er jo fordi, at lige nu, der er vi i ansættelsessæsonen, kan man sige, i Kina, som også bliver kendt som Jinsan Yinsi, som er gyldne marts, sølv april. Ja. Som er, altså, vi er ved at nå sommeren, og der er ligesom en masse jobs, der kommer ud på markedet, og alle kandidaterne fra de kinesiske universiteter, de går ud og prøver at få held med at finde drømmejobbet. Og sidste år, der var der altså rekord på mere end 10 millioner mennesker, der dimitterede fra de kinesiske universiteter. Så konkurrencen, den er altså ret hård. Og det, som de klager over, det er, at den uddannelse, de har fået, der kan de ikke nødvendigvis finde det job, eller få fat i det job, som de gerne vil have, fordi der er for mange om budet. Ja. Og de vil heller ikke, så at sige, slå sig tilfredse med et dårligere job. Så derfor så har du en masse, der er fanget derimellem, og det er der, det her Kong Yi, den her Kong Yi-isme, den kommer fra. Og jeg synes lige, jeg vil læse en lille
sektion fra Kung Yi-ji, som også lidt jo så relaterer til den her situation. Det lyder sådan her. Fra sladder, der hørte jeg, at Kung Yi-ji havde studeret de kinesiske klassikere, men aldrig havde bestået embedsmandseksamen. Uden nogen mulighed for at tjene penge til dagen og vejen, så blev han fattigere og fattigere, indtil han praktisk talt var blevet reduceret til en tigger. Heldigvis var han en god kalligraf og kunne få nok kopieringsarbejde til at forsørge sig selv. Men desværre for Kung Yi-ji, så havde han mangler. Han kunne lide at drikke og var doven. Well. Så efter et par dage ville han uværligt forsvinde og tage bøger, papirer, pensler og blæksten med sig. Efter at dette var sket flere gange, så ønskede ingen at ansætte Kung Yi-ji som kopist mere. Så der var ikke andet for ham, end at give sig i kast med lejlighedsvis tyveri. I værtshuset var hans opførsel dog eksemplarisk. Han undlod aldrig at betale, selv om hans navn nogle gange stod på tavlen, hvor der anførte skyldnere. Så kom Kung Yi-ji altid med kontanter. Men på mindre end en måned, så ville han så betale det, han skyldte, og hans navn ville blive visket af brættet igen. Efter at have drukket en halv skål vin, så fik Kung Yi-ji igen ro. Men så ville nogen spørge, Kung Yi-ji, kan du egentlig læse? Det var det. Men det taler jo meget ind i mange af de her subkulturer og bevægelser, vi hører med den kinesiske ungdom, som føler sig altså ekstremt desillusioneret og fortabte. Altså vi har talt om den her liggen flat Tangping-bevægelse, der er også Bailan-bevægelsen, som er lad det rådne bevægelsen, som også er lidt, vi melder os ud af rotteræset, men med meget mere eller flere nihilistiske undertoner. Så der er jo bare, altså det her pres, unge kineser er udsat for i dag. Det er unge i hele verden, kan man sige, også i Danmark, men for Kina er der jo bare nogle andre kulturelle ting, der ligesom kommer til udtryk, fordi Kina er, som Kina er. Så det er jo interessant at følge de her subkulturer. Og det er jo også det, der er et problem for partiet også, det er at få alle de her unge i gang og ligesom følge ind på partiets linje om, få et arbejde, komme ud og sætte gang i økonomien også sammen med os andre, men det gider kineserne ikke, fordi ungdomsarbejdsløsheden er også et ret stort problem. Så om partiet også sidder og følger med i de her bevægelser, og hvordan de så svarer til dem, og ligesom går ind i, hvad kan vi gøre for kinesiske unge, det bliver spændende at se, om man kan det, eller om de kinesiske unge ligesom siger, why bother? Jamen, det gør de helt sikkert, Kasper. Og i sidste uge, faktisk, så det her Kung Yi-ji Wenxue, det var top-trendende tema på mange af de kinesiske sociale medier. Så det er et slang, et tema, der virkelig er oppe i vælten lige nu. Har du set mange fodboldkampe, da du boede i Kina? Nej, det har jeg ikke. Og jeg er faktisk lidt ærgerlig over, at jeg aldrig har set Goran. Altså det er jo Beijings hjemmehold. Lige præcis. Og jeg tror faktisk aldrig, jeg har været på arbejderstadionet Gonglan Tijuchang i Beijing, og det er jo blevet lavet totalt om nu. Altså, der har jo været helt nyt. Ja, der er jo en kæmpe sådan moderniseringsbyggeri, der har været i gang her over de sidste par år. Xi Jinping har jo en ambition om, eller havde, skal jeg måske ret at sige, jeg ved ikke, om han stadigvæk har den, om at Kina skulle være en fodboldsupermagt i 2050. Han er jo bare et stor fodboldfan også. Der var, altså, man kan se, hvor godt Kina gør det til eller alle de her ting. Kina skulle være klar til også at kunne vinde VM måske en eller anden dag. Og vi har jo hørt historier om altså lidt afdanket, eller i hvert fald professionelle fodboldspillere i deres karrieres efterår, som blev lukket til de kinesiske klubber med store lønninger, ligesom man gør i Mellemøsten også. Altså nu er Ronaldo jo så også lige røget til Mellemøsten også med en ret høj løn. Og altså dygtige trænere også, er også blevet lukket til Kina. Men nu ser det bare ud til, at den her ambition måske ikke går helt så godt. Altså trænerne og spillerne er svære at få til. Corona har nok heller ikke hjulpet særlig meget på sagerne, men også korruption. Fordi at der er så mange ulovlige, kan vi vel godt sige, eller folk har gemt deres penge og investeret i de her fodboldklubber. Vi ved, at Evergrande, det her store ejendomsgigant, vi har talt om, havde også købt og investeret i ret mange fodboldklubber. Så der var også en stort høj håb, og sådan, nej, og fodbold, det bliver der satset på, så der kan vi jo sagtens bare købe ind. Det er jo på linje med partiet og den store leders ambitioner, så det går rigtig godt. Men det er ikke manifesteret sig endnu overhovedet. Altså,
nedgangen i økonomien, pandemien gør bare, at man kan ikke få talenterne til. Af en eller anden grund kan man heller ikke få ligesom opdyrket kinesiske talenter selv. Altså, jeg gad godt at høre, om nogen kunne nævne mig bare 5 kinesiske fodboldspillere i de store europæiske ligaer. Japan og Korea, der kan man jo i hvert fald godt nævne nogle, der spiller for nogle af de største klubber. For Kina, der er det lidt sværere, og man kan også se, jeg tror, at sidst Kina kvalificerede sig til VM, det var i 2002, og det er jo eddermame mange år siden, og de har lige tabt til New Zealand, og jeg tror, New Zealand rangerer sådan på 111. på FIFAs rangeringsliste, så det er jo altså, det er virkelig bunden, de har tabt til, og det er også en stående joke blandt kinesere om, at Kina landsholdet bare er så super dårligt. Selvom vi havde en nyhedsbrev om, at det kvindelige landshold, det gik det lidt bedre med, men det er jo ikke det handler om i Kina. Så det er ret sjovt at se, at nu, at man kan sige, altså tingenes tilstand gør bare, at Kina kommer nok ikke til at være en fodboldsupermagt i 2050. Det har jeg meget svært ved at tro på. Altså, jeg tror, fodbold har været lidt en del af det her større, den her større strategi om at få mere, kan man sige, sådan blød magt på verdensplan. Og hvorfor går man så efter fodbold? Jo, det er jo fordi, at det er en sport, som man spiller i hele verden. Og jeg tror, at Xi, han har nok håbet på, at hvis det kinesiske landshold ligesom kunne komme i, jeg ved ikke, top 10 eller et eller andet, jamen, altså så kommer du lige pludselig ind, kan man sige, på folks radar på en helt anden måde end tidligere. Men altså, du er helt ret i, Kasper, at sådan, når jeg har snakket med kinesere i Beijing oftest, på grund af Goran, ikke også kampe, og jeg mødte fans af Goran der, jamen altså, så folk er jo reddet til ligesom at indrømme, at det går ikke skide godt med kinesisk fodbold. Nej. Og der har også været nogle danske spillere, der jo har spillet på kinesiske hold, ikke også? Og hvor det virker til, at sådan dynamikken på holdene aldrig rigtig er sådan kommet op, i hvert fald til det, som vi tænker, sådan professionelt holdspil. Men altså, jeg synes, det er stadigvæk slående, at sådan fankulturen omkring de lokale hold, altså, den er skabt, ikke også? Der er virkelig mange Goran-fans, og altså, når det er, der er fodboldkamp for Goran, så rundt omkring Arbejdernes Stadion der i Sanlituen, der er der sorte mennesker, ligesom. Og også er sådan folk, der er ude og sælge merchandise for Goran, og man kan se masser af biler i Beijing, der ligesom har klistermærker med Goran, det her fodboldhold. Men altså 2050, Kasper, det er jo så langt ud i fremtiden. Jeg ved ikke helt, om jeg kan spå så langt, men man kan i hvert fald se, jeg tror også, en af grundene til, det her går galt, det er jo noget, vi også har talt om, det er, at der er de her store forkromede planer. Man har med rigtig mange penge til at føre det ud i livet. Man har sådan en 2025-plan, man skal lave nogle fodboldskoler, 50.000 faktisk, inden 2025, for at ligesom introducere fodbold også til kinesisk ungdom, og det er også meget godt at få dem i gang med det, i stedet for at de er på netcaféer, eller er på Douyin og alle mulige andre steder. At der er så folk, der bare kan sige, okay, nu er der lige pludselig en masse pose penge, man kan søge om, man kan bygge nye stadions, man kan alt det her, at grådigheden og kaoset, anarkiet i det kinesiske system, bare gør, at man så igen, ligesom vi har talt om også med semiconductor, altså mikrochips-sektoren, hvor man også poster en masse penge ud, men ikke har helt så meget kontrol med dem, det er, at der er bare korruption. Det bliver bare udnyttet og sige, fint nok, vi investerer rigtig meget i det her, vi kan tjene styrtende med penge på det her, ligesom Evergrande også har gjort, uden at det egentlig er bæredygtigt overhovedet. Og det tror jeg også, der er mange, altså man har jo konkurreret med at få de her lidt afdankede spillere spillere i deres karrieres efterår, hvor man bare kommer med nogle lønninger, som andre klubber i Europa, Mellemøsten, USA ikke kan konkurrere med, og så kommer man over og ligesom kan se, okay, det her, det er helt forfærdeligt. Rent sportsligt er niveauet bare så lavt, men fint nok, jeg gør det lige 1 år, 2 år, tjener boksen, og så kan jeg gå på pension og lave noget, der er sjovt. Og igen, det er jo ikke noget, der holder i længden. Det jeg så kunne være spændt på, det er med så mange andre, og nu som du også siger, 2050 er lang tid, og man kommer til at justere på den her strategi, om sige vil sige, nej, fandme nej, vi skal altså være en verdens supermagt på fodbold også. Så hvis der er nogen lyttere, der har lyst til at tage et væddemål, så kan man jo se på, hvem af USA eller Kina, der først vinder et VM.
Jeg tror, oddsene er meget dårlige på begge lande, men jeg tror, de er ret dårlige for, eller høje odds, kan man sige, for at begge lande vinder. Men jeg tror, at man får mange penge igen, hvis man satser på, at Kina vinder et VM om meget lang tid. Har USA og Kina mødt hinanden i fodboldkamp? Jeg tror ikke, de har de store venskabskampe, og de spiller jo i forskellige, jeg ved ikke, om man kalder det konferencer, når det er kvalifikationer. Ellers så skulle de jo så mødes ved et VM, hvad det var. Der er problemet så bare, at Kina ikke kvalificerer der, fordi de er så dårlige. Jeg er ret sikker på, at USA vil vinde, fordi spillermaterialet bare er bedre. Ja. Selvom fodbold, alt kan jo ske, og bolden er rund, og jeg tror også, at hvis der er en kamp, som kineserne ville være sat op til 1 milliard gange, så er det mod USA. Det tror jeg så også, at amerikanerne vil være til gengæld. Det kan være, det er det, de skal gøre, som sådan en del af det geopolitiske spil, der at mødes i fodbold. Og så må vi se, hvem der vinder. Men ja, det står skidt til for Xi Jinpings fodboldambitioner. Jamen, jeg har fundet en liste her, og den viser, at USA har vundet 5 kampe, Kina har vundet 1 kamp, og så har der været 2 uafgjorte. Okay. Men hvis der er nogle fodboldaficionadoer, der har lyst til at oplyse os om mere nørderi omkring kinesisk fodbold, så skriv endelig ind. Ja, hvis der er nogen, der har arbejdet med det. Det kan være, der er en special også, vi skal undersøge. Ja, jeg kan se, at helt sikkert. Sidst USA og Kina spillede mod hinanden var åbenbart den 2. juni 2007. Så det er ved at være noget tid siden. Vi skal til at runde af for ikke bare i dag, men også i lidt længere tid, fordi vi går på forlænget påskeferie. Så lytterne får en lille pause fra Kina-nørderiet. Der vil I være overladt til jer selv. D-bladene, de bliver ikke læst før slutningen af april. Det kan være, at vi finder på et eller andet, men ellers så vender vi stærkt tilbage på den anden side af påsken. Ja, ellers så kan I jo lytte til nogle af alle de specials, vi har lavet, hvis I ikke har nået det, mens vi er væk og slapper lidt af og lader batterierne op og får brygget noget nyt te, så vi kan læse flere teblade af på den anden side. Ellers så vil vi jo som altid sige tak, fordi I gider at lytte med og blive klogere på Kina på forskellige områder. Hvis I vil støtte den her podcast af vores foretagende, så giv os gerne en 5-stjernet rating. Vi gider ikke have lavere. Fortæl gerne jeres venner og familie, måske over påskefrokosten, at Danmark har en podcast om Kina, hvor man kan blive klogere om Kina, finde ud af, hvad der er op og ned i det her mærkelige land. Og nu siger vi jo en del, kinesiske ordsprog, så det kan også være, at man lige kan, flexe sin ordsprogskunden over påskefrokosten. Ja, man lige brillere, eller måske barn i byen lige vise sin nye tatovering, man har fået lavet med det her ordsprog, og så imponere nogle folk i byen, alt afhængig af, hvad man er til. Men indtil da, så må I have en rigtig god påske derude, og pas på jer selv. Tak for denne gang.